Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har lyst til at sy et net, og det er jo simpelthen så ufiks at gå rundt med en plastikpose, og det forstår vi jo også godt hvorfor. Så at lave sin egen net, det er bare en super god idé for alle parter. Det net, jeg vil sy, det er et net, du kan bruge til dit gymnastiktøj, til dine bøger, til indkøb, eller hvad du nu ellers skal gå og hygge rundt med. Det, jeg har forberedt, det er, at jeg har fundet et fint stykke stof. Her er det sådan en bomuldsmix i nogle festlige farver. Og det behøver ikke at være så tykt igen. Altså det her net skal kunne krølles sammen og nemt være i en jakkelomme og noget. Så det skal ikke være sådan en væsentligt tyk stof, vi laver det her net i. Jeg har klippet det en halv meter, så når du er ude at købe stof, så skal du købe en halv meter i højden. Og så har jeg klippet det. Her er det cirka 42 cm i bredden. Størrelsen er selvfølgelig relativ til, hvad du skal bruge dit net til. Så det er for- og bagstykke til nettet, der ligger her. Så den rest, der er ved siden af nettet, det ser sådan her ud, det jeg har klippet fra, som ligger her med foldkanten herude. Det skal jeg bruge til hanke. Og for at få nogle gode hanke, så skal jeg stryge noget fliseline indeni, som hedder stansebånd. Og det er det her, som gør, at jeg får nogle flotte, lige hanke, som er nemme at sy. Så det stryger jeg simpelthen på, og jeg lægger det her på stoffet, inden jeg har klippet, fordi så kan jeg klippe min hanke lige efter stansebåndet, og så får jeg nogle lige brede strimler hele vejen. Så læg fliselinen på her til to hanke. Den måler 2,5 cm, når den er færdig. Og læg dem lige med lidt afstand, så vi kan klippe jævnt udenomkring. Og så er det simpelthen bare at stryge det på. Og når man stryger fliseline på, så holder man strygejernet stille, og man trykker hårdt en 10-12 sekunder, inden man flytter til det næste sted. Så ikke stå og flytte strygejernet, men simpelthen pres hårdt ned i de der 10-12 sekunder. Og sådan fortsætter jeg hele vejen ned her med at få strøget strimlerne på. Så har jeg fået strøget de her stansebåndsstrimler på, og så skal jeg simpelthen bare klippe lige efter kanten. Klipper jeg hele vejen rundt, så jeg får nogle lige hanke. Sådan her kommer hankene til at se ud. Så har jeg taskedelene klar og hankene klar. Jeg kunne godt tænke mig lige at få et lille tag på hernede, et lille skilt på, hvor jeg kan prale med, at det er mig selv, der har syet det. Det kunne være alle mulige budskaber, og det kan være alle mulige applikationer, man sætter på. Men hvis jeg skal have sådan en på her, det her det er filt, så vil jeg gerne lige forberede med det her flisofix på bagsiden, så jeg kan stryge den på, inden jeg skal sy den. Så jeg har her mit filt, og så har jeg den fliseline type, som hedder flisofix. Det er papir på den ene side og lim på den anden, og det stryger jeg her på bagsiden af filten. Og det er vigtigt, at jeg har den glatte papirside her på flisofixen. Og samme teknik som før, man holder strygejernet stille, og man presser hårdt ned på strygejernet. Sådan der. Så skal det lige have lidt tid at køle af, og så skal vi nemlig starte med at sy de her bogstaver. Hvis din symaskine kan sy bogstaver, så har man jo muligheden for at skrive nogle sjove budskaber. Så er jeg klar til at sy min dekoration her. Og jeg har valgt sådan en sjov effekttråd, som er stribet. Og det er ikke altid nemt lige at forudse, hvad for en farve, der er smartest. Så det er godt lige at lave sig en lille prøve inden for at se, hvilken farve, man synes bedst om. Og så har jeg tastet min maskine ind. Det foregår selvfølgelig på forskellige måder fra maskine til maskine. Og så placerer jeg egentlig bare sådan lidt midt på det hele min tekst, og så klipper jeg firkanten til bagefter. Sådan. Husk at sænke trådspændingen, så tråden på retsiden får lov at flyde godt ud.
Og så kører jeg simpelthen her. Så fik jeg skrevet made by me. Hvis nu ikke din maskine kan lave sådan nogle bogstaver, jamen så er der bare super mange sjove sømme, som er på langt de fleste maskiner, som kan give et rigtig fint udtryk også. Det kunne for eksempel være forskellige zigzag typer. Og bare det, de bliver syet med det her sjove tråd. Så kan man altså lave rigtig mange flotte effekter og dekorere med. Nu skal jeg have skåret min prøve til her, så jeg får lavet et fint rektangulært tag. Og jeg bruger lige min lille strygelineal. Der er sådan nogle bitte små huller, så jeg kan sådan lige gå ind og søge og fange bunden af bogstaverne her. Hele vejen hen. Så jeg lige kan tegne op, hvor jeg skal klippe. Klipper jeg her langs med stregerne. Jeg klipper stregerne af. Og når man skal klippe sig noget, for ikke at få en masse små hakker i det, man klipper, så skal man huske at bruge hele saksens skær, så ikke man får de der små takker. Sådan, og så klipper jeg den lige til her i enderne. Ups. Så har vi made by me rammet fint ind. Så skal jeg have papiret af på bagsiden. Det var det papir, vi strøg på før flisofixen. Skal man lige ind og skille af her. For nu sidder der så lim på bagsiden af filten her bagpå, så jeg kan stryge det fast på tasken. Og jeg rykker lige ned til bogstaverne her og løsner rundt om. Sådan der. Og så trækker jeg simpelthen bare til hen over bogstaverne. Der sker ikke noget ved, der sidder nogle små stykker inde i bogstaverne. Så er jeg klar til, at jeg kan stryge skiltet på her. Og jeg vil gerne have det til at sidde nede i bunden af tasken. Så jeg placerer det sådan lidt nede i det ene hjørne, jeg får syet her, og jeg får syet her, når vi skal sy tasken sammen. Og så simpelthen lige stryge henover. Vi holder bare lige strygejernet henover. Og man kan lige give det en ekstra tur her fra bagsiden. Sådan her. Så nu sidder det fast her på. Og det bliver nemt lige at sy rundt omkring det. Så skal jeg lige have syet en tur rundt om min tag her. Og jeg har bare valgt en almindelig ligeudsyning. Og jeg har stadigvæk min effekttråd i. Og så kører jeg tæt rundt om kanten. Der er nogle små streger på trykfødderne som regel, uanset hvad maskine du har. Og der kan man simpelthen lige vælge sig en streg, man følger kanten på filten her. Jeg starter her i midten, under neden, i stedet for lige at starte i et hjørne. Og hvis din maskine har muligheden for at stoppe med nålen nede, så er det rigtig godt at vælge, så vi kan forvente pæn i hjørnerne. Jeg laver ikke noget hæft i starten, fordi jeg laver en overlapning, når jeg kommer rundt.
Og så kommer nålen ned her, så jeg har den at dreje om. Og så rundt og hen og overlap, hvor jeg startede. Og det er bare lige et enkelt sting, jeg lige overlapper med. Sådan der. Så er vi færdige med at dekorere, og nu skal vi i gang med at sy nettet sammen. Så er jeg ved at gøre klar til, at jeg skal sy nettet sammen. Og det her stof er sådan noget, der travler pænt meget. Så jeg vil gerne sy med det, der hedder franske sømme. Det er en måde, hvor jeg får pakket travlerne ind i sømmen. Og jeg vil lige vise på denne her prøve, hvordan man laver franske sømme. Så jeg har her to stykker stof for det her retsiden og vrangsiden. Og der, når man starter med en fransk søm, så skal man starte med at sy vrang mod vrang. Altså egentlig det modsatte af, hvad vi ellers plejer at gøre. Så jeg lægger her stofferne vrang mod vrang. Og så syr jeg med en almindelig ligeud søm med kun en halv centimeter sømmerum. Så en meget smal søm. Her hvor vi syr vrang mod vrang. Så har jeg syet stoffet sammen vrang mod vrang og med en halv centimeter sømmerum. Og så skal jeg lige have sømmen presset flad, enten med mit strygejern eller med min lille sømrulle her. Sådan der. Og så er jeg klar til nu at lægge stoffet ret mod ret. Sådan her. Og så folder jeg stoffet, og nu syr jeg så med en centimeter sømmerum. Så der ryger altså 1,5 cm sømmerum, når man syr med franske sømme. Så nu er det altså, stoffet ligger ret mod ret, og så med 1 cm sømmerum. Har vi syet sammen nu ret mod ret. Og når vi så åbner op her, så har vi en rigtig fin søm for retsiden. Og når vi kigger ind, så er travlerne vendt væk. Det tager lidt mere sømmerum, når man syr på den måde. Men du får bare et dejligt net. Når du kigger ned i nettet, så er der ikke noget, der travler og vil fortsætte med at arbejde, når man bruger nettet. Så nu er jeg klar til at sy nettet sammen. Jeg starter nede i bunden, den søm her, og det ligger nu vrang mod vrang. Det er svært at se på det her stof. Og der syr jeg min halve centimeter, som jeg lige har vist jer på prøven. Presser, vender og syr med 1 cm ret mod ret bagefter. Så har jeg syet bunden sammen her med min franske søm. Og nu skal jeg sy siderne på samme måde. Starter med at sy vrang mod vrang. Så er jeg lige i gang her med at sy siden på tasken, og jeg er der, hvor jeg syr ret mod ret, så jeg har syet den første søm. Og lige når jeg kommer herned til bunden, så ser det måske lidt mærkeligt ud, fordi vi har vendt den første franske søm. Men den skal simpelthen bare lige bukkes op, og så syr vi ned over her. Sådan der. Og så får vi
et fint hjørne, når vi lige vender rundt her. Når jeg lige vender rundt, så putter jeg lige tommeltotten ind i hjørnet, og så holder fast her med pegefingeren, og så vrider rundt. Så skal vi lige have stusset det her søm, og så har vi et fint hjørne. Så skal vi have hankene gjort klar, og vi har jo strøget det her stansebånd på. Og det stansebånd gør, at det er nemt at folde. Man folder efter den midterste streg her. Og så kan man folde sømrummene ind efter de yderste streger. Sådan og sådan. Og på den måde så har vi hanken her, som vi kan sy sammen med en stikning herude i kanten. Så simpelthen folde efter linjerne. Det kommer lidt af sig selv. Og så lige lade dem mødes kant på kant her. Og så syr vi dem sammen. Sådan helt yderligt her. Og det her bånd, det hjælper meget til at holde fasongen. Og det giver også en god stabilitet i hanken i brug fremover. Så kommer jeg herned for enden af hanken, og der stopper jeg lige med nålen nede. Kører på tværs. Og så laver jeg en stikning i den modsatte side af, hvor vi har samlet det. En kantstikning hele vejen ned igennem. Så har vi to fine hanke klar, og dem skal vi så have syet på nettet. Men for at gøre kanten klar heroppe i toppen, så starter jeg lige med at bukke den øverste kant en centimeter rundt. Så skal jeg lige have placeret hankene her, og jeg sætter dem sådan cirka 7 cm ind fra vores sidesøm. Ret mod ret her på tasken. Markerer dem lige her med en lille klips. Og så sørger vi for, at de ikke tvister, og så skal vi lige have de 7 cm markeret her. Sådan. Jeg har ladt sammensyningen af vores hank være indad. Den er sådan lidt mere fast end den anden kant, og det er jo den, der har kortest vej. Så nu skal vi lige have syet hankene på her på begge sider. Og det er bare lige med sådan en halv centimeter søm her, jeg lige får hæftet hankene fast. Så de lige er placeret. Så har jeg hankene hæftet fast her på begge sider. Og for lige at få styr på mine travler, så bukker jeg lige min øverste kant 1 cm rundt og syr fast hele vejen rundt. Så lige en lille centimeter rundt heroppe i toppen. Sådan her. Og det er simpelthen for lige at få styr på travlerne, at de ikke kommer til at kig frem heroppe i vores ombuk. Så har jeg fået kanten bukket ned, så travlerne er vendt ind. Og nu skal vi så have syet rundt i den øverste kant. Og jeg starter her ved sidesømmen og bukker ned sådan omkring et par centimeter. Og så syer jeg nu ude i kanten af ombukket. Og der kommer nogle tykke sømme, vi skal hen over. For eksempel her i sidesømmen, så jeg kører lige helt tæt på, og så holder jeg med nålen nede, og så bruger jeg min vippe-dippe til at lægge ind under her bagved, sænker trykfoden, så jeg nemmere kan komme hen over de her tykke punkter uden problemer. Kommer jeg her hen til hanken, og nu skal jeg have hanken vendt opad. Lige have travlerne væk. Så jeg vipper simpelthen hanken heroppe over igen. Og så syr jeg
hen over hanken. Og igen får jeg her en udfordring med en niveauforskel, så jeg sætter VVD'en ind her. Og så kan jeg fint komme ind over hanken her. Sådan fortsætter jeg hele vejen rundt. Så er der syet rundt i toppen her, og vi har travlerne gemt væk, og vi har hankene vendt opad. Nu vil jeg lige lave en afsluttende stikning i den øverste kant, så vi får styr på de her hanke, de ikke danser rundt. Så her syer jeg ude for retsiden. Og kører så en stikning, en syning rundt i den øverste kant, helt smalt. Og sørger for lige at få fat i hanken her. Og sådan fortsætter jeg hele turen rundt. Så blev jeg færdig med mit net, Made by Me. Og jeg håber, du har fundet noget inspiration til at lave nogle fine net. Det er i hvert fald noget, der skaber glæde, både at lave dem og til dem, der skal modtage det. Så vis os, hvad du får ud af det ved at bruge Instagram, snabel af, stof og sy. Vi vil elske at se dit resultat. God fornøjelse.